have our gear, which we're going to use to catch the crocodiles and animals. Take a look in here. Take a look in here what we have. Damn, take a look. A lot of traps and stuff we're going to use. And glasses. And glasses, of course, yes. Yes. Trying to find a crocodile, wrestle with it. Be nice. Gonna be very nice. Oh, you know, this is a really harsh environment. Nej, vi tager en prøve af vandet for at finde pH-værdien og fosfat og nitrat. Hold kæft, Thomas. Sådan. Fosfat. Sådan. Nu går vi i gang med at indfange dyr. Det gør vi, da vi gerne vil vide, hvilke dyr, der lever i åen, og derved, hvilke forhold, der er i åen. Grunden til, at vi kan bestemme søens tilstand ud fra dyrelivet, er, at visse dyr har brug for forskellige ting for at overleve. For eksempel ilt. Så hvis der lever mange arter af en bestemt dyreart, som har brug for ilt, så ved vi, at søen er iltrig. Vi måler temperaturen i dammen, fordi at, det vil hjælpe os med at forklare nogle af de oplysninger, vi har fået. Hvordan ser det ud, Dybdahl? 8 grader. Ja, tak. Super. Nu har vi fundet vand, som vi kan analysere, når vi kommer hjem igen. Vi har fundet en masse små lortedyr. Og så har vi fået temperaturen af vandet, som er 8 grader. Nu mangler vi bare at undersøge for plankton, og det gør vi her ved at bruge en planktonopfanger. Den trækker vi igennem vandet og får derved en masse vand ind igennem, som indeholder plankton. Når vi kommer hjem, kan vi så analysere denne planktonprøve og bestemme mængden af plankton i vandet. Ja, den er utæt, den her. Nej, den er ikke.